Oh my god, Kai. Spiller vi Ludo? Ja, spil Ludo. Spil Ludo, du. Lad producer. Hvem starter? Det gør jeg. 2. Den der. Der er du 2. Der må jeg igen. 3. Hov, der står altså 3 på. Se, der er en 3'er. Så må jeg en gang til. Nej, jeg kan ikke slå det. Hov, der er min hånd. Andrea, det er din tur, Andrea. Det er din. Min. Seriøst, min tur, mand. 5. Oh my god, jeg må til prøve igen. Nej, altså, igen. 6. Wow. Yes, 6. Nej, altså. Et mand. Kai, det er din tur. Sådan, Kai. 4. Ej, Kai, altså prøv ikke. Desværre, Kai. Altså, mig, det tur, hvor du så, der kom ikke ud. Ja, det går jeg altså heller ikke. Min tur, hvor du så, min tur, og dig, Kai. Der er 2, 5. Nej, det kunne jeg ikke. Vel, ups, fiber ud, så det der, Andrea, vi skal lige til Andrea, det er det tur, Andrea. Nå, skal jeg slå, og du må kun slå endnu. 3. Godt, Andrea. Der er du, og hvor er du sød. Godt klaret, Andrea. Kai, nu er det det. Kai nu, Kai. Det er det tur, Kai. Ja, Kai, det er dig. Kai, du skal slå nu. Nej, Kai, prøv igen. Jeg er super, Kai. 3, Kai, det kunne du ikke. Juhu! Nej, jeg er bare så god. Nej, hvor er jeg god. Kai, du kommer altså ikke ud. Du kommer ikke ud, Kai, desværre. For Kai, det kunne du altså ikke. Nej, Kai, nej. Min tur, min. Hov! Se ud af mig. Yes. Jeg kommer ud nu. Globus her, så må jeg ikke. Nej, så. Hoved. 3. Nøglen 3. Slå, man. En helt 3. Slå, man. 1, 2. Sådan, Andrea. Det mig. Er det min tur, eller hvad, siger Andrea? Nej, Andrea. Se nu der. Ej, Andrea. Det var da dårligt, det Andrea. Nu er det Kai. Hej, det er tur. Jeg kan altså ikke mere tryk igen. Hvad laver du? Nej, Kai, 3, det kunne du da ikke. Hvad skal jeg finde på? Jeg har det.
Jeg synes, vi skal vise, hvor dygtige vi Yes, Kai, du gjorde 6. 6 til jer, Kai. Se her. Flot klaret, Kai. Morgan. Igen. Skænk mig lige mine popcorn. Sådan. Flot klaret, Kai. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Hop, hop, hop. Nej, altså, det er Siger du, jeg er helt ærlig, Andrea? ikke det. Nej, Andrea, det var ikke så godt. Nej, var du hække, Andrea. Jeg må have noget popcorn. Hov. Ej, Kai. Slår du virkelig det? Æner, Kai. En lille æner. Hvor var du heldig, Kai. Og kan du da hoppe dernede? Mig. Yeah. Det var også god. Og 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg har tænkt, vi skulle lege på det rosendag. Andrea, se nu nær, Andrea. Nu vælter du lige det hele. Hey, Andrea. Hold da kæft. Men det er der Fem. middag. Det er jo mig. Det er jo Andrea, din gamle ven. Flot, Andrea. Så er det mig. Jeg er super, Kai. Nej, Kai. 6 igen, Kai. Du er da helt vildt. 2. 2 til dig, Kai. 6 og 2. Puh, Kai, du skal ikke tage den der. Og den der. Nej, det tør jeg i hvert fald ikke. Så er det Andrea. Men det er der middag. Det er jo mig. Det er jo Andrea, din gamle ven. Nej, Andrea. Hov, Andrea. Hov, Andrea. Jeg kommer efter dig. Du slår mig hjem, gjorde du. Jeg kan så stadigvæk. Flot klaret, Kai. Ud med dig. Nå, Andrea, nu får du ballade. Du tror, du er så klog. Slå mig hjem. Bare. Nå. Farvel, Andrea. Så var vi rigtig gode venner, ikke Kai? Mig hold Kai. Hov, du var ikke min. Mig hold Kai. Mig hold Kai kommer efter dig. Nå. 5. Farvel. Hey. Jeg kan så stadigvæk lugte. Dobbelt Lasse. Slå mig hjem. Ved du hvad? 6 har slået, siger hun bare. Hold da kæft, Andrea. Det var god. 1, 2, 3, 4, 5. Og det var 5, du slog, Andrea. Så er det Kai. Mig. Virkelig. Jeg er super, Kai. Godt gået, Kai. Du slog 6. Så er det mig, Kai. Undskyld, altså, hvad laver du? Vi spiller altså Ludo, Kai. Og det er min tur. Jeg tog 4, går jeg. 1, 2, 3, 4. Andrea, dit tur. Så ved jeg lige, hvad jeg vil være. 3. Jeg vil være lille danser. 3. 1, 2, 3. Woo! Kai, dit tur. Altså, kom. 3. Du slår. Jeg tager det. Jeg tror ikke, jeg slår på du. Så er det hjem, for han har ikke gjort. Jeg var heller lige kommet derind, Kai. Du kommer ved bare det hele. Så er det dig, Andrea. Mig. Hvor ser du bare godt. 2. Og sikke dygtigt hår, altså. Flot klaret. Tak dig. Kai, det er dig. Du. Ved du da ikke godt. Undskyld, altså, hvad laver du? Nej, Kai, du går til dig selv. Hvad er der, Kai? Du kan godt Hold da kæft, Kai. Det var også et godt et.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 3. Ha! Mål altså. Sådan. Væk med den. Væk med den. Andrea, det er så dig. Min. Nej. Fem, Andrea. Du står herovre, kan jeg se. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nej, Andrea, det skal du ikke. Den skal du ikke tage. Du skal tage denne her. 1, 2. Du skal gøre det der, for ellers så bliver du slået ihjel med mig. Min tur, siger Kaj. Dig, Kaj. To. Nu skal der spilles fodbold. Ikke fodbold nu, Kaj. Du spiller altså Ludo. 2. Lortepæt. Det er du bare gjort. Jeg er bare lige kommet så langt med den. Jeg kunne godt tænke mig til at være baby og få godnatsanger, og faren og moren var der, og jeg kunne være baby altid. Baby, Andrea. Nej. Min tur, altså. Skæg mig lige mine popcorn. Sådan. Flot, Kaj. Jeg var hellere så komme væk fra hende. Hende frakke papegøje, Andrea. Hun kommer efter mig. Når jeg bliver prinsesse, så skal jeg giftes med prinsen. Nej, Andrea! Tag den. Tag den, hvor du tager slået ihjel. Ej, det var ikke pænt, min tur. Juhu! Uh. Jeg er bare så god. Nej, hvor er jeg god. Godt klaret, Kaj. Lorte. Mig. Haha. Jeg er prinsesse. To. Hold da op at 4. 1, 2. Flot klaret, Andrea. Så er det Kaj igen. Hvad slår du, Kaj? 3. Woo! Andrea, det er tur. Tre. Du. Sådan, Andrea. Der er du nu. Det er lige. Godt klaret, Andrea. Du er god, ikke? Så. Jeg vil have noget at spise. Jeg vil have popcorn. Jeg vil have popcorn. Jeg vil have popcorn. Okay. To slår du. Du vil da ikke slå dit eget papegøje med hvem? 5. Så kan jeg komme derover. Andrea, det er tur. Mig! 5 står der. Så. Jeg kan så stadigvæk lugte. Nå. Så er det mig, siger Andrea. Prøv lige at tage nogle solsikkefrø, så prøver jeg at spise nu. Så skal vi se, hvad der sker. 2 og 6. Så er det dig, Kaj. Hej, det er dig. 3. Kaj, du er væk. 1, 2, 3, 4. Så er det dig, Andrea. Nej, min igen, mand. Skulle vi ikke tage mig et eller andet sjovt, hva' Kaj? 5, 1, 2, 3, 4, 5. Andrea. Tror du det? Jamen, det ved jeg ikke. Så er det dig, Kaj. Hold da kæft, Kaj. Det er bare godt, at du står. Wow. 5, 5. 1, 2, 3, 4. Nej, hvor er jeg god. 2. Føj da. Fy foran, Kaj, du er lige 2 foran mig. Andrea, det er dig. Jamen, den skal ud på kanalen alligevel. Den er bare lang, ikke? 4.
1, 2, 3, 4. Godt klaret, Andrea. Ind med anden, Andrea. Så er det mig. Så er det mig. Ja. Hav. Pænt farvel. 4. Goddag. 4. Det er godt. Hav, Kai. Det er mig. 4. 1, 2, 3, 4. Så er det dig, Andrea. Mig nu. Hvor er det sødt. Godt klaret, Andrea. Så fik du den. Gå hjem med den. Flot klaret, Andrea. Yeah. Godt klaret, Andrea. Så er det dig, Kai. Kai, det er din tur. Undskyld, altså, hvad laver du? Hold da hæft, Kai. 5 slår du. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan. 3. Jeg slår altså en 3 og går jeg. Det var altså en 3, og jeg slog. Det var altså en 3. Hvor er kameraet? Hernede. Det var altså en 3. Yes! Den hjemme også. Mor. Den hjemme også. Sådan. Og den hjemme også. Mig! Hvor er Andreas for det? Så er det Kai. Kajs tur. Det er dig, Kai. Popcorn. Det er liv. Og så lærer vi altså. Et deroppe, Kai. Så er det mig. 2. Se, det er lidt det jeg slog. Ja, 6. 6. Så gik det. Hold da kæft. Så tror jeg, så er det dig, Andrea. Mig igen. Nej. Hov. 4, Andrea. Du slår 4. Og du skal rykke den herhenne. Godt klaret, Andrea. Så er det dig, Kai. Ole, hvordan? Går det, hvordan? 4. Ole, ole, ole. Nu skal der spilles fodbold. 4. Så er det dig, Andrea. Andrea, det er dig. Er det mig? Det der. 2. 2 til Andrea. Så er det dig, Kai. Mig. Ja, det er dig, Kai. Pænt farvel. 4. Goddag. 4. Det er godt. 4 skal jeg, Kai. 4 slår du. Du slår altså 4, Kai. 4 slår du. Jeg tror, jeg hopper her. Stadigvæk jo. Så er det dig, Andrea. Andrea, det er dig. Hold op, Andrea. Når jeg bliver præcis, Nå. så skal jeg giftes med præsten, fordi jeg er så rar. Og 4 slår du. 4. Deroppe. Jeg kan så stadigvæk jo. 6 til mig. 6 står der. 6. 6. 2 står der. Så er det dig, Andrea. Hvor er det sødt. 2. Nej, Andrea, du vil da ikke slå mig hjem, Andrea. Nej, Kai, hvor du have en. Stadigvæk jo. Godt, Kai, så er den også færdig. Sådan, Kai. Nej, Kai. Hvad med den? Nej, Kai, så er det mig. Og hvor har jeg min tegning hen over ved andre? 3. Jeg skal væk fra hende der. Papagøjen der, og jeg skal godt nok lige væk fra min Andrea. Prøv lige at tage nogle solsikker. Nej, Andrea, det slår du ikke, 6. Se, hvad der sker. Og 5. Sådan, Andrea.
Du giver mig. Flot. Ej, André, jeg er så klog på Ludo. Undskyld, altså, hvad laver du? Koko, Kaj. Der må du igen. Stik mig lige mine popcorn. 3. Sådan. Flot, Kaj. Så er det mig. Det er 6. Og 1. Det var noget det var da god det. Så er det dig, Andrea. Så var vi rigtig gode venner, ikke, Kaj? 6. Hopper du lige deroppe på globus. Ja, og 4. Den skal du ikke tage. 2, 3, 4. Den skal du altså ikke lige tage, Andrea. Ikke tage den. Vi kan tale om, du kunne tage den. Jeg er super, Kaj. Wow, Kaj. 6, mand. Du var bare vild, Kaj. 3 og slå du, Kaj. Du må ikke lege med den. Du slår altså en 3'er. Så må du rykke 3. Så er det mig, Kaj. 1, 2, 2. Nej, Andrea. Du kommer altså efter mig. Efter mig. Wow. 4, 5, 6. Flot, Andrea. 3. Jo, der. Flot klaret, Andrea. Du var på der. Jo, det er dig, Kaj. Nej, Kaj. Stik mig lige mine popcorn. Sådan. Nej, Kaj. Hvorfor slår du så mange gode stikker hele tiden? Hvad skal jeg finde på? Godt klaret, Kaj. Jeg har en ny opfindelse. Nå. Jeg skal godt nok ligge derop. Jeg tror, altså, Kaj kommer efter mig dernede. Så er det dig igen, Andrea. Hvad er der med dig? Det er jo mig. Det er jo Andrea, din gamle ven. Og det Kaj. Men. Juhu! Ej, Kaj, hvor er du der hente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hold nu op med de sækker der, Kaj. Jeg må have noget popcorn. Hov, Kaj. Hov, du væltede, Andrea. 5, Kaj. Nå, hvad for en skal du have, Kaj? 5. 1, 2, 3, 4, 5, Kaj. Da, så er det mig. Nå, hop, siger jeg. Farvel, hop. Drejen. Nej. Duppe. Den væltede altså lige, det var Gud, der er mit iPad. Den væltede altså lige før. Sådan, nu optager den igen. Det klipper vi ud. Nej, Andrea, du lader ikke slå mig hjem. Fuck, Andrea, det gjorde du bare ikke det, Andrea. Nej, Andrea, de er frække papegøje. Undskyld, altså, hvad laver du? 4 til Kaj. Hey, jeg var næsten lige i mål, Andrea. Se nu der, og de fine orm, Andrea. Ha! Ej, jeg tror ikke, jeg vil så Kaj hjem. Jeg hopper herover. Der er du, Andrea. Der er igen. Jeg havde tænkt, vi skulle lege Tornerose i dag. Dernede, Andrea. Det er Andrea, så er det Kaj. Kaj, det er dig. Ham nu, Kaj. Jeg vil have noget at spise. Jeg vil have popcorn. 5, Kaj. Wow. 1, 2, 3, 4, 5. Så er det mig, Kaj. 6. Det vil jeg gerne have. 6. Okay, jeg hækker derop. 3. Derned. Jeg vil der nu. Andrea, det er dig. Det er mig. Hov. Jeg kunne godt tænke mig til at være baby og få godnatsanger. Nej, ikke den. Du tager den her. Og jeg kunne være baby. Så er det dig, Kaj. Du vil også sige noget. Og det, hvordan var det? Undskyld, altså, hvad laver du? 5, siger du. Du vil gerne derned, ikke? Derned, Kaj. Og så er det mig. 3 til mig. Det der tøj altså ikke.
Ja, hvor var lige den anden, gør jeg. Og Skulle vi ikke til at lege et eller andet sjovt, hva', Kaj? 4. Så er det Kajs tur. Og Kaj, han er med stadig. Jeg er super Kaj. Godt klaret, Kaj. Det var en god en, du slog. Så er det min. 5. Jeg så 5 slog jeg. 1, 2, 3, 4. Puh, jeg skal godt nok lige hælde der. Hælde skulle jeg godt nok lige der. 5. Det var godt, Andreas. Der skal du hen, så. Så Kaj, dig. Jeg synes, vi skal vise, hvor dygtige vi er til at trylle. Man, Kaj, den var god. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, Kaj, altså. Nu stopper du med det der. Tror du vinder? Ja, jeg tror, jeg vinder det hele. 5 til mig. 1, 2, 3, 4, 5. Så hallo, så boys. Så fanden, så er jeg der. 3 er det dig. 5. Hovsa, Andrea, det var ikke der, det. Du slog 5, Andrea. Der slog du. 1, 2, 3, 4. Herned. På den anden slår du dig selv ihjel, Andrea. Du tager den her. Juhu! Nej, jeg er bare så god. Yes, Kai. Det var god, den der, Kai. Godt. Nej, Kai, jeg tror, du vinder. Kai. Er du virkelig så dum, men jeg tror, du vinder. Det er mig. Nej. Yes. Nu fører jeg. Væk med den. Andrea. Rør det dig nu. Andrea, se og slå mig hjem, hvis du kan. 5. Nå, du vil ikke slå mig hjem. Kai, jeg tror, du vinder, Kai. Jeg tror, jeg vinder det hele. Pænt farvel. Undskyld, altså, hvad laver du? Deroppe. Oj, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Ups, det var altså ikke Kai, jeg slog hjem. Det var Andrea. Farvel, Andrea. Hey! Det var ikke pænt under dig. Andrea. Og så tog jeg den der etter. 6 og 1. Nå. Så er det dig, Andrea. De to. Flot klaret, Andrea. 2, nej 1. Sådan, så er det dig, Kai. Det er dig nu. Kom nu, Kai. Undskyld, altså, hvad laver du? Ej, vi tager den der, Kai, fordi... 2. For helvede, Andrea. Se nu der. For helvede, Andrea. Så fik du den, mand. 2. Jeg slår hjem. Nej. 3, det var du betalt næste gang. 5. 2, 3, 4, 5. Godt gået, Andrea. Der var der god, Andrea, hvor du fik det, Andrea. Kai, det er dig. 5. 1, 2, 3, 4. Hold kæft, Kai. Jeg kan så stadigvæk jo. 5. Nej, jeg kommer altså ikke ud. Det er det hele, Andrea. Hun er rigtig. Det er sjov. Der er igen, Andrea. Det klipper jeg også. Ups. iPad'en kan godt holde til det. Nej, iPad, nu står der. Sådan, iPad. Så er det Kai. Jeg må have noget popcorn. Godt, Kai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så må du også ikke gerne, Kai. Fuck, Kai. Jeg tror, du vinder.
Ja. Så. 4. Godt klaret, Kaj. Nu vinder du altså snart. Og Kaj, jeg tror, du vinder. Jeg tror, du fører, Kaj. Helt stærkt. Hør om mig. Helt om mig, altså. Hvor ser du bare godt ud. Og sikke dyndigt hår. Godt klaret, Kaj, dig. Kom i gang. Du skal vinde nu, og vi kan få sluttet. Det var altså ikke... Nej, det var ikke det, jeg ville have en lille sølle etter, så var det jeg slå. Ikke det, jeg vil have. Fem. Se at komme frem, Andrea. Jeg kom i gang. Kaj, kom så. Du vinder. Jeg er super, Kaj. Kaj, den var ikke god. Nå, 3. Så er det dig, Andrea. Se at komme videre. Så er det dig, Andrea. Godt klået. Igen, Andrea. Når jeg bliver præsident, Godt, Andrea. Godt, Andrea. Sådan. Så er det dig, Kaj. Kaj, altså. Jeg vil have noget at spise. Jeg vil have 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ej, Kaj, det kan du ikke bruge. Stik mig lige mine popcorn. Sådan. Min tur. 2. 1, 2. Så er det dig, Andrea. Ja, det er altså dig nu, Andrea. Det er det dig. Jeg kunne godt tænke mig til at være baby og populærsanger, og faren og moren var der, og jeg kunne være baby altid. Juhu! Nej, jeg er bare så god. Nej, hvor er jeg god. Og så Kaj. 1. Så ved jeg lige, hvad jeg vil være. Jeg vil være linedanser. Andrea, det var jo ikke så godt. Kaj, kom i gang med dig. Altså, popcorn. Det er livet. Og så ligger vi alle i fred og... Jo. 1, 2, 3, 4, 5. Nå, så er det dig, Andrea. Vi skal have afsluttet det her ludospil. Prøv lige at tage nogle solsikker. 4. Prøv at spise nu. Nu skal vi se, hvad der sker. Godt klaret, Andrea. Den var da god. Kaj, det er tur. Nej! Hurra! Jeg vandt! Så stadigvæk jo. Kaj! Se nu der, Kaj. Nu vandt du altså lige. Nej, Kaj. Hurra! Jeg vandt. Woo! Kaj. Oliverland, bak Oliverland. Ole, nu skal der spilles fodbold. Ej, Kaj, var du da heldig. Se, du jubler du helt ved, fordi du... Så var det rigtig gode vinter, ikke Kaj? Altså mig og Andrea. Det er altså kun mig og Andrea, der spiller tilbage, Kaj. Ja, nej. Ej, det var ikke så godt. Hvor er det stille? Flot klaret, Andrea. Godt, Andrea, så fik du nummer 3 imod. Ja, det er mig. 5. Og 4 til mig, Andrea. 4. 1, 2, 3, 4. Fire. Jeg vinder. Nej, 1, 2, 3, 4. 5. Nej,
Andrea! Ja! Jeg vandt! Hvor det lugter. Nej, Andrea! Du vandt over mig! Lottespil, jeg hader mig. Hvad tænker du for, kan Andrea i dag? Hey, altså! Stop nu, kan Andrea! I vinder! Pæt.